alle sammen, og rigtig hjertelig velkommen her til vores live session her for vores vintertegne-retreat 2026. Jeg håber, I kan se mig, og jeg prøver lige at bruge et øjeblik her på at finde min egen live session, ligesom vi har gjort de andre dage. Men først og fremmest rigtig hjertelig velkommen. Vi varmer lige stille og roligt op og er sikre på, at der er nogen, der kan se, så vi ved, at musikken spiller. Hvis der er nogen af jer, der kan se mig, så giv mig meget gerne en kommentar. Fantastisk. Jeg kan se mig selv. Det er altid et godt tegn. Og jeg kan i hvert fald se, at der er nogen, der kigger med os. Det er også et rigtig godt tegn. Så skal vi bare lige finde ud af, hvor meget forsinkelse der er på. Hej Helle. Hej Kirsten. Yay! Super dejligt at have jer alle sammen her. Og der kommer folk på. Det er bare så sjovt. Det er jeg så glad for, fordi det gør det jo altid meget sjovere at være her. I dag kommer jeg til at fortælle om en hel masse. Så inviterer jeg til, og selvfølgelig at I finder tegneblokken og tegneblyanterne frem, og sidder bare og tegner og skitserer lidt i ro og mag her, mens vi holder live session. Mit nytårsfortsæt i dag, skulle jeg lige til at sige, det er bare, at vi tager det bare fuldstændig roligt. Jeg prøver lige at spytte lidt ned, og vi bare tager det helt roligt. Jeg har en helt lang checkliste af ting her, jeg gerne vil gennemgå med jer. Især jer, der overvejer selvfølgelig at springe med på klassisk tegne- og maleskole, og springe med på det jeg kalder årets gennemgang af mit store kursus i klassisk tegning, som er mit store tegnekursus, vores sådan flagskibs tegnekursus inde på KTM, som jeg har afholdt i alle mulige forskellige afskygninger, helt tilbage siden 2007, så det er rigtig lang tid siden. Så det kommer jeg til at fortælle om mange forskellige andre ting. Jeg kommer lige til at lave sådan en ordentlig gennemgang, stille og roligt også her, men nu skal vi bare lige have folk på, eller folk få en chance for at få videoen op og køre her. Jeg vil lige sige en ting, inden jeg går i gang her. Det er, jeg er ret nærsynet her efterhånden. Jeg ved ikke, om jeg kommer igennem det her uden briller på. Problemet med brillerne, det er, at jeg sidder foran min computerskærm, og ligegyldigt hvad jeg gør, ligegyldigt hvor jeg sætter lamperne, så kommer der alle mulige genskind fra min computerskærm ind i mine briller. Men jeg prøver, men I må bære over med mig, hvis jeg bliver nødt til at tage briller på. Og at der er genskind i brillerne, det er rigtig svært at finde en løsning på, når man sidder og laver video foran en computerskærm. Fordi jeg kan jo se alt muligt på skærmen, som jeg bruger her, ting og sager. Anyways, det skal I ikke dilemmas med. Det er bare, nu ser vi, om jeg kan komme igennem min checkliste her uden briller. Det er ikke så nemt. Men det kan I sikkert sagtens relatere til. Nogle af jer i hvert fald. Så hyggeligt, at I er her alle sammen. Jeg tror, jeg vil afholde mig fra at sige hej til alle jeres navne, selvom jeg virkelig gerne vil. Men hej alle sammen, det er så hyggeligt at se jer. Super dejligt. Senere, det kunne jeg lige sige det samme. Senere i den her live session, der laver jeg sådan en klassisk Q&A, som det hedder, spørgsmål og svar, hvor jeg svarer på spørgsmål om tegning til jer, der er dukket op live her, og selvfølgelig også spørgsmål om klassisk tegn- og maleskole, og om vores forestående forløb, Tegnebootcamp 2026. Men start lige med at skrive jeres spørgsmål ned på et stykke papir, så I kan huske det senere, for jeg tror, der kommer rigtig mange beskeder i den her chat, og jeg inviterer jer til at sidde og chatte lidt med hinanden også og sådan noget, fordi det er super hyggeligt. Men jeg kommer ikke til at kunne scrolle så meget tilbage. Det tager alt for meget tid og forvirring for jer, hvor jeg skal sidde og rulle med øjnene, og jeg sidder og kejler rundt. Så lad os gøre det sådan, at I skriver jeres spørgsmål ind, når vi når til dem. Men mindre I har nogle helt sådan realtidsspørgsmål til det, jeg siger undervejs. Det må jeg selvfølgelig meget gerne. Og så skal jeg prøve at gøre mit bedste for at få flettet det ind. Men ellers så må vi samle op med spørgsmål senere. Og så ånder vi ind og ånder ud og slapper fuldstændig af. Og igen, I er meget velkommen til at sidde og skitse lidt med. Og hyggetegne hjemme bag skærmen. Men jeg kommer ikke til at tegne live her. Det bliver simpelthen for mange ting. Og der er sådan en masse tekniske ting, der gør, at det er bedre
at jeg koncentrerer mig om at være her for jer på denne her måde. Men lad os lige starte helt forfra. Så igen, jeg er super glad for at se jer alle sammen her. Det er længe siden, jeg har holdt et rigtigt tegne-retreat på denne her måde. Gratis tegne-retreat på dansk. Som dem af jer, som har fulgt mig gennem lang tid, gennem nogle år. Nogle er rigtig mange år. Og tusind tak for det. Nogle af jer, der er her, det ved jeg, I har været med de sidste 10 år. Og det er jo vildt, altså. Jeg er så taknemmelig for jer og for jer alle sammen. Jeg har stadigvæk, og der er nogen, der har været med i 7 år, 5 år, 4, 3, 2, 1 år. Og så er der nogle af jer, rigtig mange af os, som er kommet med lige nu. Så rigtig hjertelig velkommen også til jer, der er helt sprit nye her i vores tegneunivers. Jeg håber, I føler jer godt tilpas, og har følt jer budt velkommen, og ved, at der er en kæmpe verden af tegning, der åbner sig her, og det kommer jeg også til at snakke om. Tusind tak for jeres fantastiske entusiasme omkring at tegne hjorten her. Jeg tænkte meget over, hvad vi skulle tegne i årets tegne-retreat her, og så faldt valget altså på denne her hjort. Jeg er lidt med lys og lygte efter et rådyrbillede, og til sidst så fandt jeg det her billede. Jeg synes, det var så fint, at jeg bildte mig ind, det var et rådyr. Det er det så ikke. Så undskyld forvirringen omkring hjorte og rådyr. Jeg blev gjort opmærksom på det, da det var for sent. Der havde jeg sagt rådyr 50 gange. Men det er altså en hjort. En hvidhalet hjort. Hjort, rådyr, whatever. De er søde ligegyldigt hvad. Og et super fint tegnemotiv. Men igen, det er et eksemplarisk motiv, og du kan bruge de her teknikker til at tegne hvad som helst. Og det er det, der er min mission. At lære dig at tegne hvad som helst. Så du får den her indre følelse af frihed af at giv mig et motiv, og så kan jeg tegne hvad som helst. Og jeg garanterer det, at de her tegneteknikker, de er universelle. De gælder for alting. Fra både biler og huse og alt muligt over blomster, træer, buske og landskaber, bjerge, søer og træer, og til dyr og fisk og mennesker, unge og gamle og babyer og børn og mænd og kvinder og forsamlinger. Find på noget mere med mig, jeg der har tegnet alt muligt. Ansigter, portrætter går vi jo rigtig meget op og også i at tegne alle mulige dyr. Så det vil jeg bare lige sige, og det er en af de ting, blandt andet som forløbet, vi går i gang med nu her, tegnebootcampen, kommer til at stille skarpt på. Den hedder bootcamp af en årsag. Vi kommer til at snøre støvlerne, tegnestøvlerne og smøge ærmerne op og spidse en hel masse blyanter. Og så guider jeg dig igennem en ordentlig tegnerejse, hvor du kommer til at prøve alt muligt. Ikke bare det, vi har lavet her. Alt muligt. Så du bliver sat fri som tegner, fordi tegning er rigtig mange ting. Og der er ingen checklister, der er ingenting, man ikke må, osv. Det hele handler om at få de rette teknikker, og så finde ud af, hvordan du gør dem til dine. Men jeg er allerede foran her. Lad mig prøve at se, om jeg kan finde ud af at følge min checkliste her. Igen, nu smider jeg lige et link her. Det kommer jeg nok til at gøre et par gange, så det ikke forsvinder. Men altså, jeg kommer til at fortælle om tegnebootcampen, og det vender jeg lige tilbage til. Og så vil jeg sige her med det samme, at der er altså åben for tilmelding til Klassisk Tegner- og Malerskole. Vinduet står åben lige nu og for tilmelding til årets tegnebootcamp. Tegnebootcampen, den går i gang. Jeg fortæller mere om det senere, men tegnebootcampen, som jo også er online, ligesom det her, den kommer til at gå i gang, når online vintertegne-retreatet her klinger af. Mandagen efter, der går vi i gang med tegnebootcampen. Kommer tilbage til om lidt. Men hvis du vil med på tegnebootcamp i år, og det er første gang faktisk i årevis, at jeg kommer til at holde sådan en dedikeret tegnebootcamp, som jeg gør nu. Og det bliver den eneste, jeg holder i år. Jeg regner med at gøre det igen år efter år, men det er kun én gang om året, jeg gør det. Så hvis du vil med på tegnebootcamp 2026, så er det nu, at det er nu, du skal melde dig til. Og det der også er ved det, og som jeg kommer til at sige 100 gange, så er jeg sikker på, at der ikke er nogen, der misser det, det er, at i anledning af, at, og nogle af jer har selvfølgelig allerede hørt det, at jeg kommer til at totalt
kickstarte KTM og Klassisk Tegn- og Maleskole igen på dansk her fra i år. Den har kørt hele tiden, den har kørt i 10 år, men fordi jeg har været virvlet ind i en hel masse ting, online undervisningsting internationalt, som ligesom tog fart under corona. Det var der, jeg blev inviteret til de her ting tilbage i 2020 og 2021. Så blev det en større mundfuld for mig alt sammen. Og derfor har der været gået noget tid, hvor jeg desværre ikke har fået optaget ret meget på dansk til KTM. Inde på KTM har man fået adgang til alt andet, jeg laver på engelsk, og alt det går alt der, men det er ikke det samme. Og jeg har mega meget savnet at være 100%, 200% til stede på dansk sammen med jer. Jeg har simpelthen gået og savnet det og haft hjemmevæg efter det i flere år. Og på grund af alt muligt og sådan dyb sjælesøgen, så her i nytåret, der tog jeg en omfattende beslutning og vendt kursen på tankskibet 100% tilbage til dansk og til KTM. Det er derfor, jeg har tilladt mig at tage dansk flag med på scenen i dag. Det er lidt corny, det ved jeg godt, men det er for at understrege signifikansen af, at alt kommer til at dreje sig om KTM, altså det er Klassisk Tegn- og Maleskole, om tegneundervisning, om jer, om det danske, og det bliver sådan fra nu af, og til jeg ikke kan mere. Forhåbentlig er det om 25 år eller noget. Så det er signifikant, og i den anledning, der kommer jeg til at sætte prisen lidt op. Jeg kommer til at lave en helt almindelig prisregulering på KTM, så du kan springe på lige nu til 199 kroner om måneden. Det er et månedsmedlemskab, og så længe du forbliver medlem, så kan du beholde den pris, uanset hvad der bliver af prisstigninger, og den prisstigning, der er forestående. Prisen stiger til 249 kroner, hvis du ikke melder dig til nu, så næste gang jeg lukker op om, jeg ved ikke hvornår, næste gang der er en anledning, så er prisen 249 lige pludselig. Men hvis du melder dig på her, mens vi holder vintertegne retreat og inden deadline, som er den, nu skal jeg lige være helt sikker på at sige rigtigt, jeg er super dårlig til at sige dato rigtigt, den onsdag den 11. februar kl. 12 om aftenen, der bliver kareten til et græskar igen. Så lige nu kan du altså springe på det fulde Klassisk Tegne- og Maleskole og på tegnebootcampen inklusiv for 199 kroner om måneden. Jeg har valgt at køre det her som et medlemskab, så der ikke er nogen, der skal lægge store beløb. Det bryder mig ikke selv om, så derfor kører det hele med ren måned til måned medlemskab. Bootcampen tager 12 uger, så det er greb i lommen for et kæmpe tegnekursus. Hvis du skulle melde dig til noget lignende på AOF, så tror jeg det er op på omkring 2.000 kroner for 12 gange. Det ved jeg alt om, fordi jeg undervist i årevis på AOF i tegning. Det er snart længe siden, men i mange år, 3, 6, 7 år samlet set, tror jeg, at det blev til. Der underviste jeg i mit kursus i klassisk tegning om og om igen på AOF. Både for børn mellem 9 og 12, tror jeg det var, ja 9 og 12, og så voksne fra alle mulige mennesker, fra alle mulige baggrunde. Det var helt fantastisk. Og det er så det, jeg har flyttet over og køre 100% online nu, fordi det har altid været min drøm, ligesom at kunne samle alle på den her måned. Så nu er det det eneste, jeg gør, fuldt dedikeret til det her, og jeg kommer til at have 100% opmærksomhed på det danske, så alt bliver på dansk igen fra nu af. Og det siger jeg, fordi mange af jer måske har fulgt mig igennem de her år, hvor der har været sådan lidt, du ved, så har vist, jeg har lavet det kursus og det kursus, men det var på engelsk. Fremover bliver alt på dansk. Jeg gentager mig selv, men det er bare utrolig vigtigt for mig at være sikker på, at I har hørt det. Marianne siger, dejligt, at det er på dansk igen. Det synes jeg også, det er, Marianne. Det er ret vildt faktisk. Jeg vidste godt der, da jeg begyndte, eller da jeg tog den beslutning i nytåret, at okay, det var så en beslutning, jeg tog, og så skal hele tankskibet vendes, og der følger alt muligt, men det er simpelthen, når jeg tillader mig selv at tænke på dansk, når jeg er på arbejde, eller hvad man skal sige. Ikke? Jeg taler jo selvfølgelig dansk i mit almindelige liv, men lige så snart, at jeg har sat mig bag computeren her og skulle optage og sådan noget, så meget tiden
Jeg skulle vride min hjerne til at tale engelsk, og jeg synes, det er mega sjovt og fantastisk at kunne det, at kunne kommunikere med hele verden. Men det har også nogle kæmpemæssige omkostninger, både energimæssigt og i forhold til sådan ens grundfølelse af bare have fødderne plantet her i vores dejlige danske muld. Så, så det er stort, og ja, det kommer til at sige mange gange. Jeg siger det hele tiden. Det første, jeg tænker på om morgenen. Inge spørger, så jer der er medlem af KTM allerede, prisen er fortsat 199? Yes, selvfølgelig. Hvis man har en eller anden pris, dem der har meldt sig til for 10 år siden på KTM, de har den pris, der var for 10 år siden. Men hvis man melder sig fra og melder sig til igen, så kommer man ind på den nye pris. Men ja, hvis man er medlem af KTM, og man har den og den pris, for mange af jer er det 199, så er det selvfølgelig det, man fortsætter til. Marianne spørger, er der binding på bootcampen? Nej, det er der ikke. Jeg bryder mig ikke om at købe noget med binding på selv, så derfor er der ingen binding. Det er en risiko, jeg tager. Så man kan springe på, og så kan man springe af igen, hvis man alligevel ikke kan, eller hvis det sker eller andet, eller whatever. Så der er ingen binding. Nej, det er der ikke. Undskyld, jeg hoster. Jeg er blevet kronisk hoster, og jeg er kommet i overgangsalderen. Jeg ved ikke, om der er nogen andre her, der har det sådan. Men det er fuldt med for mig. Svært at gøre noget ved, åbenbart. Jeg fejler ingenting. Jeg er ikke sprogforkølet eller noget. Jeg bliver bare hurtigt hæs. Nu skal jeg lige se, om jeg kan finde tilbage her. Og igen, så er jeg bare roligt. Det kan godt være, at vi kommer til at hænge ud her et godt stykke tid. Men vi tager det stille og roligt. Yes. Så ja, jeg vil fortælle lidt om tegnebootcampen. Så kommer vi til at fortælle lidt om, hvad det egentlig vil sige at være medlem af Klassisk Tegner Malerskole. Og der håber jeg, at nogen af jer, der ser med, som er medlem af Klassisk Tegner Malerskole, det ved jeg, der er mange her, der kigger med dig. Det kunne være super hyggeligt, hvis I havde lyst til at fortælle nogle historier om jer, om tegning, og om hvordan det er at være med på Klassisk Tegner Malerskole, hvad det har gjort for jeres kreativitet og tegnerejse. I må meget gerne skrive det her i nogle kommentarer, og så efterfølgende, der vil jeg gøre mig umage med at samle op på dem, så jeres anstrengelser kan komme til ære og værdighed efterfølgende. Men det vil være super, super hyggeligt. Og jeg ved, at I kan sætte ord på nogle ting, som jeg ikke kan sætte ord på. Lad mig lige læse en enkelt kommentar højt her. Jeg bliver lige nødt til at tage briller på. Sorry. Lotte skriver, nu skal jeg se, om jeg kan fastholde det, fordi der kommer mange kommentarer. Lotte, du skriver, jeg har aldrig tegnet, så det går meget langsomt. Hvis jeg køber bootcamp, får jeg så adgang til dette tegnekursus med Jorden. Vil gerne gennemføre det først. Svaret er selvfølgelig, Lotte, et rungende ja. Der er for så vidt ingen tidspres på bootcampen. Når du kommer ind på Klassisk Tegner Malerskole, så får du adgang til alt, hvad der er der. Og det er meget en temperamentssag, hvad folk har lyst til. Nogle kommer kun igennem det store forløb, hvis der ligesom bliver det her med, at man strammer skoene og diddelig-duddelig. Så derfor gør jeg det en gang om året. Men der er ikke noget pres på som sådan. Mange bruger længere tid på at tage hele det store 12-trins tegnekursus. Der er også nogen, der vælger at hoppe lidt rundt i lang tid mellem de små workshops, som du også vil lære en hel masse af. De små workshops, det er dem, jeg kalder sådan nogle som Jorden. Den får du også adgang til. Den ligger allerede derinde på forsiden klar til dig. Og der er en del af den slags workshop, som er mere sådan nogle afrundede små juveler, hvor du får tegnet en færdig tegning og får øvet dig. Så ja, det kan du stille og roligt starte med. Man er overhovedet ikke på nogen måde forpligtet faktisk til at hoppe med på tegnebootcampen. Det er bare tilbuddet at køre en gang om året for dem, der godt kan lide den der fælleshold-startfølelse. Men det er ikke noget, der skal være et pres. Der er også mange inde på KTM, der allerede er i gang med det store kursus i klassisk tegning. Og måske er noget til lektion 3 eller 5. Og I skal selvfølgelig ikke hoppe tilbage og starte forfra. Så det er meget fast. Altså vi har jo mange 100 medlemmer inde på Klassisk Tegner Malerskole. Så det er meget individuelt og meget, meget fleksibelt alt sammen. Og omkring det hele, der har vi en
lukket privat Facebook-gruppe kun for medlemmer af Klassisk Tegn- og Maleskole, hvor du ro med kan poste dine ting som under meget sådan private forhold, kan man sige, og være sårbar og alt det her, hvis der er noget, du ikke har lyst til at vise andre end os, der er sådan helt, du ved, i samme båd. Og alle dine første skitser og så videre, så videre. Alt det elsker vi at se. Jeg har kæmpe stor respekt for det. Og ser stort set potentiale i alt, hvad jeg ser. Der er en streg. Så jeg hæver på det hele. Så, men jeg skal lige se, om jeg kan finde din kommentar igen, Lotte. Ja, så stille og roligt. Du kan lave jorden færdig stille og roligt. Du kan springe med på det store 12-trinskursus, hvis du føler for det. Og det, jeg siger til Lotte her, eller til en eller anden person, det gælder selvfølgelig for alle. Men der er mange små workshops også, og der kommer til at blive mange flere af dem. Jeg har lige lavet den færdig til februar. Den er lige udkommet i dag også. Nu glemte jeg at tage den med herind. Men som er en cirka samme sådan, længde undervisning, men hvor vi tegner 2 isbjørne, og det er faktisk blevet en rigtig, rigtig fin workshop, og den første eller nummer 2 workshop, jeg har lavet på dansk i lang tid, så det var vildt, og jeg tror, vi alle sammen har noget for isbjørne lige nu. Jeg har i hvert fald, og så siger jeg ikke mere om det. Så det synes jeg var passende med nogle isbjørne. Så det er månedens workshop, som er spritny og ligger klar til jer. Jeg håber, det kunne være lidt betryggende, Lotte. Alt tager du bare i dit eget tempo. Bootcampen er et tilbud, men der er mange, der er rigtig glade for den, som ligesom det maraton, det er, kan man sige. Det er rigtig, rigtig hyggeligt, men det er på alle leder og kanter frivilligt. Du kan tage tingene i dit eget tempo, og alt er tilgængeligt med det samme, når du melder dig til, og indtil du ikke er medlem længere. Hvilket jeg håber ikke bliver i mange år. Men det er helt frivilligt, og der er ingen binding. Så jeg skal lige se her. Julie siger, jeg synes ikke, der står noget om bootcampen på min side. Kan du fortælle lidt mere om, hvad planen er for de 12 uger? Jeg kommer til at gennemgå, hvad bootcampen går ud på i en nødskal lige om lidt, når jeg får snakket mig igennem alt det her. Nina spørger, nej, det er ikke en lektion om dagen. Det vil være totalt overvældende. Det kan jeg da lige svare på nu. Det er 12 lektioner, og i bootcampen, der kører vi dem over 12 uger, men du kan også vælge at lave en om måneden, eller du kan lave en hver anden uge. Faktisk så anbefaler jeg, at man bare tager det i et naturligt tempo for en. Vi er jo alle sammen alle mulige forskellige steder i livet, og nogle har meget travlt, og nogle har meget tid til at tegne. Så der er ikke rigtig nogen sådan formel for det. Faktisk synes jeg, det allerbedste er at tage så god tid til det. Så der er ikke noget pres eller noget, du skal nå. Det er stille og roligt på mange måder. Men det er et fortløbende tegneundervisningsforløb, hvor du lærer alting fra bunden, men på en meget dybdegående og også udfordrende måde, så du får ligesom afsøgt og afprøvet alle hjørnerne af tegning, så du kan blive en unik tegner og blive dig selv. Jeg har ikke nogen sådan drawing by numbers ting, hvordan man bare lige hurtigt klarer det hele. Det hele handler om at blive tegner, at blive en person, der tegner. Men lad os komme lige lidt tilbage til det. Nina spørger, de forløb, der ligger, er de alle på dansk? Ja, alt hvad der ligger inde på Klassisk Tegn- og Maleskole er på dansk, men for at der ikke skal være nogen sådan, hvad skal man sige, dilemmaer omkring alt det her, så er der også 2 knapper, hvor du kan gå over og se en ting, der ligger et helt andet sted på nettet på engelsk. Men det får du sådan en bonusadgang til som KTM-medlem, fordi det er det eneste, der giver mening for mig. Ellers så er der nogen dem, der måske gerne vil noget på engelsk, de kommer ud i nogle dilemmaer med, om de så skal betale dobbelt og så videre. Så det synes jeg ikke, jeg kan byde nogen, så derfor er der faktisk trippel op for dem, der vil det, og der er tekster på, så man kan starte og stoppe det, og det er også præcis de samme ting, jeg underviser i, uanset om hvad sprog jeg taler.
Så, men det hele, alt hvad der ligger på KTM er på dansk, og fra nu af bliver alt hvad jeg laver på dansk. Skal jeg lige se. Anne spørger, kan du fortælle lidt om, hvad forskellen er på at melde sig til bootcamp eller hele tegnemaleskolen? Men der er ingen forskel, der er ingen dilemmaer eller noget, du skal overveje der. Du får det hele inklusivt, det er all inclusive. Og så vælger du, hvad er det, der giver mening for dig at bruge på et givet tidspunkt. Så prisen er den samme. 199 kroner om måneden, hvis man melder sig til nu her. Og der er ikke nogen dilemmaer, ikke noget skift imellem, og ikke noget med, at man ikke får det her, hvis man ikke gør det her, og sådan noget mærkeligt noget. Jeg synes, det er mega træls sådan noget nemlig, så det er kun én pris, der er all inclusive. Så det er de 199. Og Helle spørger, hvornår starter bootcampen. Den starter officielt den mandag. Hvad bliver det så? Hvad dato bliver det? Det er, når vi har godt rundet af her. Det bliver mandag den 16. februar. Men igen, stille og roligt. Det eneste, der ligger i det, det er, at jeg sådan ligesom hæpper på jer uge for uge, for ligesom at komme godt i gang med tegneriet, og ikke gro fast i en eller anden lille problem, fordi tit så er det det, der sker. Så vi ligesom kommer godt derud af sammen, og får et godt grin, og bare gør tingene færdige, og går videre til næste lektion, fordi det lærer man en masse af. Det hele behøver ikke være perfekt. Så det er meget sådan erfaringsbaseret. Der er ikke nogen checklister, ikke noget, man skal bestå, eller gøre helt rigtigt, eller sådan. Det er sådan en tegneoplevelsesrejse. Og så kommer der en masse dejlige historier. Dem vender jeg lige tilbage til, og så kan I jo læse dem stille og roligt, jer der vil det. Det er bare super hyggeligt. Så tusind tak til alle jer, der skriver. Det glæder jeg mig meget til at læse. Og så tager jeg screenshot af jeres fortællinger også, og så må jeg se, hvor jeg kan få puttet dem hen, så de kan leve videre. Okay, lad os se. Nu er det tid til at lige tage, vi har allerede snakket lidt, men nu siger jeg lige noget sammenhængende om tegnebootcampen her. Det vil forhåbentlig svare på nogle spørgsmål. Så, men alt i alt, så handler det som sagt om at komme ud over stepperne. Komme videre herfra. Nu har jeg prøvet det her lille tegning i en nødskal med Jorden, og med nogle få teknikker her, som jeg har valgt at tage med i Jordelektionen her, som vi lavede på vintertegneretreatet. Meget med udgangspunkt i, hvad jeg bliver spurgt allermest om, hvilket er det her med at få styr på proportionerne, og få det til at ligne, og få realistiske proportioner. Og det er en af hovedårsagerne til, at jeg har lagt så meget vægt på måleteknikker på det her, på den her lille online, altså på den her lille lektion med Jorden. Det er, at jeg ved at lære nogle gode måleteknikker, men alligevel samtidig kunne gøre sig fri af, og jeg har prøvet det hele, og jeg har ikke noget imod de her ting. Jeg ved bare, at det man gerne vil er at tegne frit, så bliver man nødt til at gøre sig fri af at trace, og man bliver nødt til at gøre sig fri af at bruge gitter. Jeg har intet imod de to teknikker, men frihåndstegning, det er noget andet. Det der er med frihåndstegning, det er at få proportionerne til at sidde i skabet, altså sådan en rigtig øjemåls frihåndstegning, hvor man slet ikke bruger noget måleri af nogen slags, hverken sin tommelfinger eller en lille blyant, eller som jeg viser, hvordan man også kan bruge en passer eller en lineal til lige at få lidt styr på ting. Der kræver det bare enormt meget tegnetræning og enormt meget, enormt meget repetition. Så derfor har jeg valgt at tage nogle gode måleteknikker med, som ligesom hører med i klassisk tegning, som er sådan nogle mål med at finde vinkler og proportioner. Det er derfor, der er så meget vægt på det. Men der er rigtig, rigtig mange ting, man kan gøre, og som tegning består af. Nå, nu tager jeg lige tråden. Men vi gik i gang med at snakke om tegnebootcampen, hvad det egentlig er. Først og fremmest, så alle jer, der kigger med, jeg synes, man skal tage, fordi vi har alle sammen individuelle tegnemål. Det kunne faktisk være rigtig sjovt, hvis nogen af jer ville skrive det nu, hvis vi lige tager et øjebliks ro. Så I spørger stille og roligt indeni, men hvad er det, jeg drømmer om? Hvad er det, jeg godt kunne tænke mig med tegning? Hvor kunne jeg godt tænke mig at være med det om for eksempel 3 måneder? 3 måneder, det er også det tegnebootcampen
tager, og det er sådan, og nu siger jeg det bare lige som det er. Det er fordi, at hvis man kigger meget langt ud i fremtiden, det bliver for svært, det bliver for langt væk, målet bliver for langt væk, og hvis det bliver for tæt på, så kan man jo ikke rigtig nå at gøre noget ved det. Så det er sådan et lidt tilfældigt tal, ikke? Men sådan om en 3 måneders tid for eksempel, du ved, inden det blev sommer, inden Sankt Hans, hvad så hvis du virkelig gjorde noget ved det her? Hvad hvis du sprang med på klassisk tegn- og maleskole? Og igen, du får det hele all-inclusive, og der er mange måder at gøre det her på. Alt det vil åbenbare sig. Og igen, der er ingen binding, så det er også helt kvitterfrit at komme og prøve at være med. Men hvor vil du så være med tegning? Det kunne være rigtig sjovt at se nogen lige skrive det. Hvad er det, du godt kunne tænke dig? Hvad kunne du godt tænke dig kunne? Og der kan jo være mange mål. Nogle vil svare, jeg kunne godt tænke mig at kunne udtrykke det, jeg har indeni. For nogle og for mange, der er svaret i retning af, jeg kunne godt tænke mig at kunne tegne mine børnebørn. Eller noget andet i ens nærhed. Det er 2 forskellige typer tegnemål. Og vi kommer omkring det hele, og det er også derfor, at bootcampen eller kursus i klassisk tegning, bootcampen vil bare sige, den gennemgang, vi laver lige nu, men kursus i klassisk tegning ligger fast inden på klassisk tegnemaleskole. Det løber ingen steder. Du kan blive ved med at arbejde med det. Jeg arbejder jo med det hele tiden. Men hvad kunne du godt tænke dig om 3 måneder? Hvad ville være fedt, hvis du så kunne sige, ja, det kom jeg i hvert fald meget, meget tættere på. Marianne skriver, om 3 måneder vil jeg gerne have en tegnepraksis, der gør, at jeg tegner dagligt med portrætter. Super fedt mål, som meget ligner mangens, og som er jo et super fedt mål. Altså. Og det er jo netop noget, der kan inkludere både lange tegninger, hvor man koncentrerer sig om samme tegning i lang tid, at få lavet skitser af portrætter eller ansigter hver dag, som mere hurtige skitser, alt det er en del af KTM. Og Inge Anna Borup skriver, drømme om at lave en tegneserie. Drømmen er at lave en tegneserie. Men det er jo mega fedt mål, Inge. Så har du sikkert en masse historier indeni. Det vil jeg elske at hjælpe dig med. Super fedt. Jeg elsker tegneserier. Jeg er vild med tegneserier. Inge, fortæl mig, hvad din yndlingstegneserie er. Jeg elsker tegneserier. Jeg blev dyppet i tegneseriegryden, da jeg var barn. Jeg elsker for eksempel alle Möbius tegninger. Jeg elsker Valhalla, Yakari tegneserier. Torgal har jeg været vild med. Jeg har hele huset fuldt af tegneserier. Alt muligt. Det kunne være sjovt at høre. Der er så mange fede tegneserier. Det er så helt igennem fantastisk. Rasmus Klump, synes jeg, er noget af det flotteste og bedste og mest fantasifulde, der er blevet lavet. Det er super fede mål. Julie skriver, at jeg er autodidakt tegner fra min barndom og ungdom, så jeg vil gerne lære teknikker, så det bliver nemmere at tegne det, jeg kan se for mig. Altså tænker du mener, du kan se det for dine indre billeder, hvis jeg læser det rigtigt. Og jeg vil gerne blive ved med at tegne. Jeg tror, jeg kan sige med ret stor sikkerhed, at hvis du ligesom kaster dig ind i communityet, i fællesskabet, så vil du komme til at tegne meget, meget mere af at være med på KTM, fordi det handler om fællesskab også, men det kommer jeg lige tilbage til. Og så vil du selvfølgelig få samlet op på klassiske tegneteknikker. Det kan jeg også sige med sindsro, da jeg selv gik i gang med at tegne seriøst, da jeg var barn, og jeg blev tilmeldt noget tegneundervisning allerede. Ja, første gang jeg rigtig kom til at gå til tegneundervisning, det var da jeg var 15 år. Før det, der gik jeg endnu tidligere til noget akvarelundervisning, men det var jo ikke tegneundervisning. Og det var sådan lidt, altså du ved, noget af det var ikke så godt. Og der var mange bøger, jeg læste, som jeg ikke kunne finde ud af at omsætte til noget rigtigt og så videre, fordi man kan se billeder af, hvordan man gør, men man får det ikke rigtig vist. Så jeg har selv samlet op, og jeg har haft sådan en lidt sammensat skolebaggrund med det kunstneriske, hvilket jeg er rigtig glad nu for, fordi det har gjort, at jeg har kunnet sådan, hvad hedder sådan noget på håndplukke forskellige ting, der virkede for mig, og samlet det til det, jeg vælger at give videre og give ud nu. Så det er ikke Idas hjemmestrikkede tegneteknikker. Noget af det er, men meget af det er reelle, altså
klassiske tegneteknikker, som er gået i arv gennem århundrederne fra den klassiske tegnetradition i Europa nok især. Men som jo skal omsættes til noget moderne, noget vi kan bruge i dag. Så det tør jeg godt stå indenfor, at det vil man få. Og kan flette det med den person, man er, den tegner, man er. For hvis du har tegnet meget, Julie, og er autodidakt, det har jo kæmpe værdi. Men derfor kan man godt have nogle områder, hvor man godt ved, der er et eller andet, der mangler her. Det er sådan, jeg selv har haft det de første mange år. Nu føler jeg ikke, at jeg mangler mere. Nu mangler jeg bare tid til at tegne en hel masse. Men jeg føler ikke, at jeg mangler viden mere, eller træning, eller teknikker. Men de skal jo holdes ved lige, og det der fællesskabet kommer ind i billedet også. Så der kan man fylde ud, og så fastholde det, man allerede kan. Mange af jer kan jo allerede en masse, og det løber jo ingen steder. Det er jo bare super fedt at have det at bygge videre på. Så det løber ingen steder, og det er det, jeg siger igen. Jeg har ikke for at sige, at der er noget, man ikke skal gøre, eller noget, der er forkert at gøre, eller sådan hænger det ikke sammen. Det handler om at få noget bredde på, og så mixe det, der giver mest mening for en selv, tegneteknikmæssigt, så man kan blive helt og holde med sig selv. Det er der, man bliver unik, og det er der, det bliver kunst også, det man laver, ikke? Når man bliver sig selv med det. Ja. Jeg springer lige lidt. Hej Jette, der var du. Er det ikke dig, Jette? Fra Åby. Jette Christensen, hun var en af mine første tegneelever på det første tegnehold, jeg holdt på AOF i Åby i Aarhus. Og jeg tror, det må have været efteråret 2009. Det er lang tid siden nu. Det var tider. Og jeg var meget yngre. Og vi var alle sammen meget yngre. Det er gået lang tid siden. Men på mange måder er det samme kursus stadigvæk, bare i online form. Men den store forskel, at man kan se mig tegne og fortælle på video, det kunne man jo ikke dengang i OB. Der sagde jeg bare, hvad man skulle gøre, og så måtte man så prøve at gøre det. Det var sådan tegneundervisning var i gamle dage. Nu kan man jo lave de her videoer, og det er jo fantastisk. Men Jette skriver, tegne de små børn i familien. Det lyder fantastisk, og det er helt afgjort også mit nytårsfortsæt, og det kommer til at tage lang tid at tegne af de her workshops til jer. Men at lave danske workshops om at tegne alle mulige slags portrætter. Babyer, børn og gamle, kvinder og mænd, alt sammen. Men det kommer til at tage lang tid. Men der kommer en ny workshop, som sagt, fra nu af en gang om måneden på dansk. Pernille skriver perspektiv. Ja, og sæt dig i naturen og tegne. Ja, dyr og efterfølgende male det i akvarel. Det bringer mig tilbage ved, at der kommer til at blive en masse tegning og akvarel også på KTM fremover. Der ligger allerede en masse maleundervisning inde på KTM. Men nu snakker vi jo meget tegning lige nu. Men der er masser af malekurser også. Og fremadrettet, der kommer jeg til meget at køre det på den måde, at alting kommer til at tage afsæt i tegning. Men så viser jeg også i nogle af workshopsene, hvordan man kan få nogle farver på, især på papir. Der er en masse akrylmaler-workshops faktisk inde på KTM på lærred, som jeg lavede mellem 2014 og 16. Og de er der jo stadigvæk. Desværre ikke i så høj opløsning, men det er nogle gode kurser. Men der kommer til at blive masser af fokus på at tegne, og så efterfølgende få farve på dem. Og det bliver jagt. Det kan blive mange ting, men det bliver typisk i en blanding af akvarel og farveblyant, og også bruger jeg tørpastel og panpastel, som det hedder, i meget begrænset omfang, men det kan noget helt særligt. Så det er lidt det, jeg kalder en mixed medieteknik. Det vil altså sige, at man bruger mere end et farvemedie. Typisk så vil jeg bruge akvarel og farveblyant sammen, og lidt tør-panpastel. Alt det kommer tilbage til. Jeg kan ikke love noget, fordi jeg kan jo først love, hvad for en workshop, der kommer næste måned, når jeg har lavet den. Men planen er at lave en portrætworkshop i marts. En tegneportrætworkshop i marts, men hvor der så kommer noget farve på. Så det er planen for marts måneds workshop. Alt det med de der månedsworkshops, det kører jo sideløbende med bootcampen her i foråret. Igen, bootcampen er frivillig, men det er sjovt, og man kan lade sig inspirere af den. Men ikke lade sig stresse af den. Det skal man ikke.
Lotte skriver, jeg bliver lige nødt til at tage briller på igen. Hvis man har tekniske spørgsmål, er der så et forum, hvor begyndere kan få råd til generelle udfordringer? Jeg kan se, at andre som mig er glade for at bruge passer, men også har lidt udfordringer med vinkler osv. Der er flere spørgsmål her. Er der et forum? Ja, ja og ja. Vi har jo vores fantastisk dejlige private eller lukket KTM Facebook-forum, meget ligesom den store gruppe her, men kun for KTM-medlemmer. Og det er anderledes, fordi der er der ikke 2.000 andre mennesker, som er blevet medlem af gruppen over årens løb, der kigger nogen over skuldrene. Der er kun os, der er aktivt medlemmer. Så den er mere, det er en tryggere gruppe, og den er mindre. Dine opslag bliver set mere, og jeg gør alt, hvad jeg kan for at scrolle igennem alles opslag der, så godt jeg overhovedet kan. Og der er mange erfarne tegnere, der står på spring for at hæppe på dig og hjælpe dig. Du skal ikke være bange for, at der er nogen, der er mere erfarne end dig. Vi har en fantastisk ligesom, tradition for, kan man sige, at alle hjælper alle. Alle er i samme båd, så du skal bare stille dine spørgsmål, og så vil du få alle mulige, alle mulige kvalificerede, mangfoldige spørgsmål, svar på dine udfordringer. Hvad angår at måle og bruge passer, jeg synes jo, det er fantastisk, og som jeg også skrev, og jeg kan ikke huske, hvem det var, der skrev det forleden dag, det var Bente. Jeg tror ikke, Bente er her i aften. Jeg har desværre ikke set Bente Steffers navn komme op, men hvis hun er her, så er hun her. Jeg kan ikke se alle jeres navn jo. Hun skrev, at hun havde problemer med det her mål. Bente, hun er meget Bente har været med på KTM i mange år, og meget endt med at være det, man kalder en øjemålstegner. Det vil altså sige, at hun ikke bruger passer eller linealer osv., eller hvad man nu vil bruge. Men så havde hun så lagt en ret fed tegning faktisk op med mål, hvor hun skrev, at hun kæmpede med det. Og det er bare det, jeg vil komme tilbage til, Lotte. At vi kæmper jo alle sammen med det. Det er lidt ligesom at skulle stå op om morgenen, det med de måleri, ikke? At det sjove kommer jo, når man har fået lavet nogle mål. Så jeg vil bare lige være sådan lidt realistende snak omkring det, at jeg kan egentlig ret godt lide at måle. Jeg synes, der er en ro i at sidde og måle, især hvis jeg tager mig virkelig god tid til det. Men sjov er det jo ikke. Men det er meget belønnende, når først man har fået det gjort. Så jeg vil bare lige sige det, okay, det føles svært. Det vil det nok altid gøre. Også alt efter, hvor udfordrende et motiv man har valgt. Så det er helt okay. Jeg vil bare lige sige, at det er en normal følelse. Det er ikke noget, man skal prøve at løbe væk fra. For det er lidt ligesom at skulle op klokken 5 om morgenen, eller et eller andet, som man egentlig hellere noget andet, ikke? Du vil egentlig hellere lægge lys og skygge på, men det er jo federe at lægge lys og skygge på, det første får man er på plads, ikke? Så det er derfor, vi gør os den umage med det. Fordi det er bare fedt at kunne. Det er bare fedt at kunne. Og god klassisk, altså tegneteknik, og det der sætter dig fri til den der følelse, man gerne vil hen til, at jeg kan tegne hvad som helst. Det kan jeg sige hånden på hjertet. Jeg tegner ikke hvad som helst. Det er egentlig ret begrænset, hvad jeg tegner. Men hvis man gav mig et motiv af et eller andet, en bil eller et eller andet, you name it, jeg ved, jeg kan lave det med de her teknikker. Bare giv mig noget tid og noget papir og en blyant, så skal jeg nok få det tegnet. Det er der, jeg gerne vil have jer hen. Uanset hvad det er, jeg gerne vil tegne. Om det er heste, eller hunde, eller børnebørn, eller Ferrari'er, eller gadeforløb, eller whatever. Det er de samme teknikker. Og jeg ved det. I kan godt quizze mig endnu mere om det, men jeg må hellere prøve at komme lidt ud over stepperne med det her. Det gælder også for arkitektur, og jeg ved, hvad jeg snakker om, for jeg har selv gået på arkitektskolen. Jeg blev også nødt til at gå ud af arkitektskolen igen, fordi jeg fandt ret hurtigt ud af, at man var ikke velkommen der, hvis man ikke oprigtigt ønskede at lave hus. Og jeg ville bare gerne tegne hus. Det var jo nogle stykker, der meget hurtigt fandt ud af, at vi var egentlig ikke velkomne der. Og jeg er da glad for, at de sagde det så tydeligt, for ellers har jeg jo spildt min SU på det. Men jeg ved, at man kan tegne al slags arkitektur med de her teknikker. Jeg ved også, der sidder nogen her, der kan skrive under på det. Så det er ikke nogle teknikker, der kun går ud på bløde ting, eller hvad man skal sige.
Super! Jeg springer lige over alle jeres fantastiske historier alle sammen. Jeg ønsker bare lige kunne læse dem op her. Karen og Lise og alle mulige. Tusind tak. Jeg vender tilbage til jeres historier og prøver at se, om jeg kan få dem ud. Og ellers så står de jo her til at kunne læses. Og det tror jeg mange, der synes er rigtig sjovt. Men nu tabte tråden igen, men jeg kørte bare sådan lidt spontant, ikke? Ja. Men det var det der med, at jeg kunne tegne hvad som helst. Marianne, du skriver noget af det samme her. Du vil bare gerne være der, hvor jeg ikke er bange for at kaste mig ud i motiver, der virker uoverskuelige. Så jeg kan lave skitser som oplæg til at male. Og det er lige det, jeg sad og plaprede om her, Marianne. Det kræver timevis af håndarbejde med tegneriet, men du kommer derhen med de her teknikker. Det gør du. Og det er både øjemålsskitser og målte ting og whatever. Det er de samme teknikker. Det handler om at mestre det, at tegne udefra og ind. Form, forfine konturerne, læg lys og skygge på. Det er klart, at efterhånden, som man udvikler sig som tegner, så kan man selvfølgelig jonglere mere og mere frit med de her 3 ting. Men du vil også finde ud af med erfaring, at der er nogle klare fordele ved at holde det sådan nogenlunde, ikke? Der bliver mindre problemer med at rette tingene, for eksempel hvis man holder den her sekvens bare nogenlunde. Men alt det, du selvfølgelig kunne, jeg kan ikke jonglere med ting, men billedligt talt vil du selvfølgelig med tiden kunne jonglere med flere og flere kegler eller bolde, eller svære og svære motiver. Og vi snakker både rå skitsering og øjemålstegning her, og også at bruge måleredskaber. De 2 ting er ikke nødvendigvis modsætninger til hinanden. Og ja, du vil kunne bruge den som oplæg til at male. Det er klart. Altså, tegning er jo det figurative maleris grundskelet. Sådan er det jo bare. Og hvis man vil gøre sig fri af at trace og gridde og alt det der, jamen, så skal man jo kunne se. Jeg er på mange måder en person, der gerne vil være lige så blød som smør, og bare sige noget, der lyder rart. Men der er bare også nogle realiteter omkring det her. Altså, det er sådan, at når man får skoven under det her, så vil man få større kunstnerisk frihed. Og alle de her ting siger jeg er egne dyrekøbte erfaringer. Jeg har tracet rigtig meget for at lave nogle store malerier. Og man kommer stadigvæk til at skulle, hvis man skal lave et kæmpe maleri, for eksempel skal have et figurativt motiv, så skal man jo have det derop på en eller anden måde. Og det kan jo være med lys, altså hvad hedder det, sådan noget forstørrelseslydsapparat. Hvad hedder det nu? Eller grid, eller whatever. Men der er jo en verden til forskel på, om du har lavet en skitse selv først, som du så får blæst op. Det er jo noget helt andet. Nå, lad os se. Super fedt. Jeg kan desværre ikke nå at svare på alting. Anne, du må være kommet på lidt siden. Du spørger Anne Side. Hej. Du spørger, er der også kurser i maleri på KTM? De første 3 år lavede næsten, udover at jeg lagde kursus i klassisk tegning ind. Det var noget af det, der kom allerførst. Men de første 3 år, der brugte jeg næsten al min tid på at lave akrylmalerkurser. Og de er der endnu. Desværre ikke i super høj opløsning, men det er nogle virkelig gode kurser. Og jeg giver virkelig meget ud af det. Der er mange, og der er kæmpe farvelærerkursus også. Og ja. Der er masser af kurser i maleri. Det er derfor, det hedder klassisk tegne- og maleskole. Der er masser af maleri, og der kommer også mere maleri. Men lige nu er fokus på tegning, så derfor snakker jeg om tegning lige nu. Men der er masser af malekurser på KTM. Nogle af jer, der er medlem, I ved det, og har brugt dem rigtig meget. Nu vil jeg ikke nævne nogens navne her, I selv om, hvad jeg har lyst til at skrive her. Men ja. Så må jeg lige se. Ja, super fint. Gerne kunne. Anne, du skriver også, at jeg vil gerne lære at tegne og male nogle indre billeder, du har til illustrationer. Helt sikkert. Og det tør jeg godt sige, at det er meget tæt på det, vi laver, og på det, jeg laver, og på det, jeg selv kom fra også. Inden jeg sprang over til at bruge min tid på at undervise i kunst, hvilket gjorde mit hjerte glad. Det var et fantastisk hjerteskift for mig, men i mange år var jeg faktisk illustrator.
Så jeg har haft det meget tæt inde på livet, det her med illustration. På mange måder er det sådan rent professionelt, udover at jeg er kunstunderviser og også er uddannet billedkunstlærer på Seminariet for Kunst og Håndværk i Kerteminde, og derfor har en masse didaktik og pædagogik i mig. Så kom jeg fra illustration, og efter jeg smed mig selv ud af arkitektskolen, der gik jeg på designskolen i Kolding på illustration i 2 år, og så gik jeg ud derfra, fordi det var lidt uleset at lave noget naturalistisk, og jeg er ikke den, der bliver og kæmper, så jeg hoppede bare ud og hoppede videre, så gav mig til at rende rundt med mappen og hatten i hånden, og på forlag og sådan noget, og så var jeg faktisk også heldig den tid, det var før internettet 2 år og sådan noget, det var en helt anden tid, jeg snakker jo i slutningen af 90'erne der. Så jeg brugte en del år på faktisk at være illustrator, og det er egentlig meget tæt på det, altså, som også er KTM. Jeg kan desværre ikke nå at læse det hele op. Anne Borup, du skriver noget med en station, hvor vi lavede nogle plantekrukker. Er det rigtigt? Og du ved ikke, hvad den tegnemetode hedder, men den elsker du. Jamen, altså, det er jo et stjerneeksempel på, og kommer til at lave meget mere af den slags, at tegne formen først, men på en meget intuitiv måde. Og så ud af den tåge, kan man sige, den skitserende tåge omkring formerne, der begynder konturerne at træde frem, og så kan man lægge lys og skygge på til sidst. Så på den måde er det ikke anderledes end det, vi har lavet i dag her på vintertegne-retreatet, men hvor jeg har vist jer, der gerne vil have det, hvordan man kan måle sig frem til tingene. Men man kan skitsere sig på øjemål frem med de samme teknikker. Det var det, vi gjorde i den lektion med plantekrukkerne. Helt klart, og det vil der blive meget mere af. Britta spørger, har man materialet kurset til evig arv og eje, eller kun i medlemstiden? Der er svaret et rungende kun i medlemstiden. Hvis jeg skulle give det her ud til evig arv og eje, skal vi prøve at lave et overslag på, hvor mange penge det vil koste i almindelige små kursuspriser. Lad os sige, bare lige for at sætte det på spidsen, at det kan jeg ikke. Det bliver også for dyrt for dig. Jeg har lavet kurser i 10 år nu. Jeg har lavet noget til hver måned. Det er 10 gange 12. Det er 120 kurser, og det er bare de små tal, det her. Lad os sige, at hver kursus skulle koste 500 kroner. Og jeg gjorde det forkert. 12 kurser gange 10. Det er 120 kurser gange 500 for eksempel. Det er 60.000 kroner i kurser, hvis det skulle være til evig afveje. Det er der ingen på KTM, der har betalt. Og det er endda, hvis det var nogle meget, meget lave priser, det her. Det var nok mere realistisk at sige, at kurset skulle koste mellem 800 kroner og 1000 kroner. Men de har jo meget forskellige længde. Men der er ingen, der har betalt 60.000 kroner for at være med på KTM. Heller ikke dem, der har været med i 10 år. Så det er billigere på den her måde, ellers det bliver alt for dyrt. Så det er en kæmpe prisforskel, prisgevinst, at man bare er medlem, og så får man bare adgang til alting. Ikke noget med, at man skulle have været med på et bestemt tidspunkt, for at få adgang til det bestemte kursus, som blev udgivet der. Nej, det er ren Netflix. Du får det hele på dag 1, og så er det bare derudad i buffeten og vælge selv. Og man kan altid spørge om hjælp til, hvis man ikke kan finde ud af, hvor man skal sætte ind, så er jeg klar til at give et forslag. Kirsten skriver, at lyden er meget dårlig lige nu. Det håber jeg så ikke er specielt udbredt. Jeg håber, det ikke er alt for galt. Ja, det kan jeg ikke gøre noget ved. Alt er vist, som det skulle være her. Det må være noget med Facebook. Marianne Brun Pedersen spørger, hvad betyder at trace? Ja, hvad hedder sådan noget på dansk? Altså bare at overføre, du ved, ligesom hvis man bruger kalkerpapir eller tegner med grafit på bagsiden af sine referencer, så overfører det. Hvilket jeg selv gør, også hvis det skal gå stærkt. Hvis jeg for eksempel skal lave en malelektion,
hvor hvis jeg også skulle lave tegnetingene meget minutiøst, så kunne lektionen lige pludselig blive 20 timer lang, og det er der ingen, der orker at se på. Og jeg orker heller ikke at lave en 20 timer lang lektion. Jeg har prøvet, der er nogle lektioner, der faktisk er 20 timer, og det er jo alt for meget. Så trace eller overføre, kalkere eller whatever, det betyder, at man med en eller anden mellemlægs farve, kalkerpapir eller grafit, overfører til det papir, man gerne vil lave sit billede på, og så tager man den derfra. Der er intet forkert i det. Men som jeg altid siger, og det er også til mig selv, jeg tracer også nogle gange, eller overkalkerer. Det kan jeg jo blive nødt til i visse tilfælde, men så ved jeg jo godt, og så fik jeg jo ikke tegnet den dag. Så det er konsekvensen, men så fik jeg måske gjort noget andet. Og der er vi tilbage ved, at man må alting. Men der er selvfølgelig noget opportunity cost, som det hedder på engelsk. Altså, hvis man gør det ene, så misser man måske det andet, og så videre. Nå, nu er jeg vist nede i bunden af jeres kommentar. Så går jeg lige tilbage til punkterne her. Vi holder også lige en lille pause. Jeg bliver altså ved noget tid nu. Det er meget sjældent, at jeg holder en live session på den her måde. Så jeg har lovet mig selv og jer, at jeg bliver ved til vi er færdige. Men vi holder lige om lidt, så holder vi 5 minutters pause, så vi lige kan drikke noget vand og hvad vi ellers skal. 5 minutters pause lige om lidt. Men lad mig lige snakke færdig om tegnebootcampen. Som sagt, jeg har jo sagt det, men vi laver sådan en slags fælles holdstart, og det er helt frivilligt. Man kan bruge KTM, som man vil. Men dem, der godt kan lide den der, okay, nu går vi fælles i gang med noget. Nu går vi igennem det her, og det er en gang om ugen, at jeg laver en lektion. Og så kommer man ud over stepperne. Det går vi i gang med den 16. februar. Mandag den 16. februar, når vi har rundet af her stille og roligt for vintertegning retrieval. Så var det her med at fortælle lidt om 12-lektioners kurset. Det er faktisk rigtig svært, og heller ikke helt formålstjenestligt. Faktisk, Jette Christensen, hvis du er her, og hvis du kan huske det fra den gang i Åby, der kan du måske huske, jeg tror du er den eneste, der er her, hvis du er her, Jette, som kan huske, at det jeg sagde, og det jeg blev ved med at sige, det var, at med det her, der skal man være i nuet. Man har ikke ret meget vinding ved at tænke en hel masse frem. Lad mig vide på tekst, hvis det er, Jette, at du kan huske det, for jeg tror ikke, der er nogen, der ser dine thumbs up andre end mig. Men jeg altid sagde, og Jette var med på det ene AOF-kursus efter det andet, og 2 kursus i klassetegning om igen flere gange, og blev bedre og bedre og bedre. Undskyld, jeg name-dropper dig, Jette. Men jeg tror, du er den eneste her, der var med dengang i Åby, som er her. Det er så hyggeligt. Men der sagde jeg altid, I får ikke vide, hvad vi skal nu. I får at vide fra gang til gang, hvad vi skal. Så skal du bare være i det. Du skal ikke være oppe i hovedet. Du skal være i at tegne. Så jeg vil helst ikke sige for meget, faktisk. Fordi det er meget sådan oplevelsesbaseret. Og man skal lave det, man er nået til, uden at bekymre sig om fremtiden. Og så vil man stille og roligt få en ene trædesten efter den anden. Men det korte i det lange er, at vi dykker dybere ned i løbet af de 12 lektioner i den samme rækkefølge cirka, i form, kontur, lys og skygge. Men det er bredt ud over 12 lektioner, og der er en masse små ting og finesser og en masse udfordringer. Tegneudfordringer. Reelle tegneudfordringer, der skal hive i dig som en elastik, så du prøver alt muligt, også alt muligt, du ikke havde drømt om, du skulle. Men som vil åbne dig som tegner. Og en anden ramme, der er ind over det, som du kan gange, kan man sige, med form, kontur, lys og skygge. Det er, at vi arbejder med at tegne efter fantasi eller indre billeder. Vi tegner efter foto, ligesom vi har gjort her, og virkelighed. Og vi tegner efter hukommelse. Så der er mange andre ting at tegne, end bare lige at tegne efter et foto fra internettet, eller som man har taget med sit kamera. Så der er flere aspekter i det på den måde. Det er et meget tredimensionelt kursus. Men det er struktureret over 12 lektioner, og når man har været igennem dem, så har man prøvet en masse. Så har man prøvet de ting, jeg er kommet frem til, er vigtigt og essentielt.
men man skal komme og tage kurset for at få oplevelsen. Så jeg har ikke noget sådan curriculum, jeg kan afsløre her. Igen, jeg har skrevet det på min seddel her et par gange, at dem der er med, som er på KTM, og hvis I ikke allerede har skrevet jeres oplevelse, eller har noget mere at fortælle, så må I meget gerne fortælle om jeres oplevelse med at gå igennem kursus i klassisk sejling. Det er et ret omfattende og ret dybt forløb. Jeg har ikke ændret på det i mange år, for der er ikke noget at ændre på det. For mig er det the one thing. Julie skriver, at du må hoppe af. Det er også en lang leg, men jeg gør ikke det her så tit, så nu tænker jeg, nu går vi lige all in. Du kan se resten af det efterfølgende, selvfølgelig. Det løber ingen steder. Så længe kurset her, Vinter Tiny Retrieval, kører, så kan man se den her leg efterfølgende. Nu tænker jeg, at vi lige holder 5 minutters pause, og så har jeg nogle flere ting, jeg vil sige. Og så vil vi runde af med sådan en klassisk spørgsmål og svar. Hvis der stadigvæk er nogle spørgsmål, det kan være, at jer der bliver hængende, I lige har sådan et 10.000 kroners tegnespørgsmål, så har I muligheden for at spørge der. Men lad os lige tage 5 minutters pause. Jeg springer bare lige ud på den anden side her, og så kommer jeg tilbage. Så videoen kommer bare til at køre. Sanne V. Christensen spørger, skal jeg også have en krøllet papir? Ja, selvfølgelig. Det er en af de hemmelige øvelser på KTM. Jeg vil ikke afsløre her, hvorfor det er så fantastisk. Der er en god grund til det, og jeg ved, det rykker. Det er lidt ligesom at få lavet sine armbøjninger, sine benløfter og sådan noget. Det er bare, det kan noget. Men jeg sætter ord på det inden på kurset, så jeg vil ikke gå mere ind i det her. Super. Skriv løs. Jeg tager lige og hopper ud i 5 minutter, så I også kan gøre det, og så kommer jeg tilbage igen. Så skal jeg bare huske at tage tid. Sådan. Så god pause, 5 minutters pause, og så hænger vi videre.
Okay, så tror jeg, at det er tid til at hoppe videre. Er I her stadigvæk? Jeg kan se, at de fleste er her stadigvæk i hvert fald. Så det er dejligt. Og undskyld, din hæse lærer i overgangsalderen. Jeg ved ikke, hvad det er. Super godt. Vi er klar. Jeg går lige kort igennem. Det er lidt anderledes jo, end at snakke om. Malou spørger adgang til DMC. Jo, det skulle du gerne. Men Malou, sådan nogle supportspørgsmål, tag skriv til mig på e-mail, så kan vi lige finde ud af det der. Men nej, det kræver ikke noget særligt abonnement. Det burde du have med i. Men man kan kun være med i et forum, ellers så kan jeg ikke styre det. Så du har kun adgang til Klassisk Tegn- og Maleskole Facebook-gruppen, hvis det er det, du tænker på. Men du har fuld adgang til al undervisningen. Det ligger bare derinde på den engelske tegneafdeling. Men man kan kun være med i et online forum ad gang, ellers så kan jeg ikke styre det. Men jeg kan desværre ikke fjerne, at du kan se linket til det. Men måske er det det, du mener. Men du skal komme og være med i den danske Facebook-gruppe. Det er den Facebook-gruppe, der er knyttet til det danske abonnement. Men alle kurserne, dem skulle du gerne kunne se. Eller det kan du, for der er kun et sted, de er. Men det er nok det, du mener. Ja, skriv til mig en af dagene, Manu. Så tager vi den der. Super. Og tusind tak for at hoppe med igen i øvrigt. Dejligt at se dig igen. Nå. Lad os se. Jeg har lige en liste punkter her omkring Klassisk Tegn- og Maleskole. Jeg vil bare lige gå igennem det i punktform. Men det er også beskrevet på tilmeldingssiden. Men lad os lige tage det. Så som sagt, når man bliver medlem af Klassisk Tegn- og Maleskole, så får man adgang til det hele. Bootcampen er som sagt ligesom et forløb, hvor vi gennemgår et af hovedkurserne på KTM, som er kursus i klassisk tegning. Det ligger også inde på KTM. Du har adgang til det, så længe du er medlem. Der er ikke nogen tidsbegrænsninger eller noget halløj med det. Men det er altså en fuld online skole om klassisk tegning og maleri. Så det er det tegning, vi lige har snakket en hel masse om. Som nævnt også, er der en ret stort kursusmateriale om akrylmaleri. Der er også nogle kurser om akvarelmaleri, og det kommer til at gå meget mere videre med fra nu af. Altså akvarelmaleri sammen med tegning. Og akvarelmaleri med andre farvematerialer også. Det bliver nok typisk farveblyanter og liner. Men der er mange ting, vi kan gøre, og det vil jeg lukke meget mere op for at lave lektioner med, hvor lave noget tegning, og så kommer der også nogle farver på. Nogle af workshopsene, der vil der være måske fylde meget i workshopsene med tegnedelen, og andre, der bliver nødt til at slå smutvej, så vi kan komme lidt mere direkte til maleriet. Men det tager vi sådan hen ad vejen, og igen, det bliver alt sammen på dansk fra nu af. Eller den rigtige måde at sige det på er, at der kommer til at være danske workshops på KTM. Nye danske workshops hver måned. Og igen, bare for at nævne det igen, at der er kun ét medlemskab. Der er ikke flere ting, man skal være medlem af, eller melde sig til, eller melde sig fra, eller tænke over, hvad man helst vil. Sådan noget. Du får adgang til det hele. Alle kurser, alt hvad jeg har lavet, helt tilbage siden 2000 år. Hvornår var det, jeg gik i gang med at optage? Det må have været i 2015, og så åbnede jeg KTM i 2016, og nu er det så gået 10 år. Du får adgang til det hele, alt sammen. Fremover, som sagt, ny dansk lektion hver måned. Tegning vil være i centrum. Der vil blive lektioner i sort-hvid, og der vil blive lektioner i farver. Det bliver nok typisk på forskellige slags papir. Der er allerede rigtig mange kurser på lærret inde på KTM også, faktisk. Jeg tror, jeg roligt kan sige, at det kommer til at foregå på papir, også i farver. Fremadrettet. Jeg har skrevet nogle forskellige medier her, som det typisk kan være. Det kan være grafit, akvarel, forskellige liner, farveblyanter osv.
Udover det, så har vi jo selvfølgelig et fantastisk online fællesskab. Jeg har egentlig også allerede sagt, så jeg går bare lige igennem punkterne igen. Vi har vores dedikerede klassestegn- og maleskole Facebook-gruppe, kun for medlemmer, som er et mere trygt og, hvad kan man sige, fortroligt miljø. Jeg springer lige ind, hvis der kommer nogle spørgsmål her. Nina, du spørger, er det for totalt nybegyndere? Selvfølgelig. Du skal bare have på, men det er en rigtig kunstskole, det her. Så du kommer direkte i gang med guldet. Du tager det bare derfra, hvor du er. Det hele er lavet sådan, så nybegyndere kan komme ind og komme i gang. Men det er jo rigtig, hvad kan man sige, teknikker, du vil lære på en rigtig kunstskole. Så jeg kan ikke love, at du synes, det er nemt, men det er i hvert fald for nybegyndere, og du bliver taget i hånden hele vejen. Der er ikke, altså man kommer ind der, hvor man er. Det er sådan, jeg altid selv har gået på kunstskole også. Der vil altid være nogen, der kan så meget, og nogen, der kan så meget, og nogen, der kan så meget, eller så meget, eller så meget. Sådan vil det altid være, og vi er alle sammen super venlige over for hinanden, og du kan lære af dine medelever, og på alle lederkanter, så er svaret ja, det er for totalt nybegyndere. Hvis du kommer ind, og du er helt nybegynder, så vil du nok, når du kommer ind, være lidt i tvivl om, hvor du skal starte, medmindre det du tænker på nu er bare at starte på tegneriet, sammen med os andre på bootcampen. Og så kan du altid spørge mig, Ida, hvor synes du, jeg skal starte? Jeg er lige kommet ind, jeg er en nybegynder. Så vil jeg typisk spørge dig om, hvad er det, du drømmer om? Hvad er det, du godt kunne tænke dig? Og så finder vi et sted, du kan trække en tråd og så hive derfra. For det er jo sådan der. Og så bliver man bare ved. Så svaret er ja. Det er for alle. Jeg har selv lært en del forskellige svære ting som voksen. Nu har jeg droppet meget af det igen, fordi jeg kun koncentrerer mig om det her. Men for eksempel gik jeg i gang med at lære, det er en af mine yndlingshistorier, jeg gik for eksempel i gang med at lære Tai Chi, som i virkeligheden, det vidste jeg ikke dengang, men som i virkeligheden er Kung Fu i slow motion. Der startede jeg på et begynderkursus i Tai Chi, uden at vide, hvad jeg egentlig gik ind til. Og meget hurtigt fandt jeg ud af, at jeg var omgivet af kampsportseksperter, og det var ret vildt. Men det er nogle af de venligste mennesker, jeg nogensinde har mødt. Og alle var i samme båd. Vi gjorde alle sammen det samme. Jeg tror, mange af os her er gamle nok til at huske Karate Kid, som er en af mine yndlingsanalogier for det her med at lære at lave kunst, eller tegne, eller male. Man går i gang med at lave det, som man skal gøre resten af livet, for at blive ved med at tegne eller male. Så du kommer ind, og så vil du få nogle teknikker præsenteret med det samme. Du vil nok føle dig lidt ligesom, hvis du lige har fået spændt skøjterne på for første gang. Men det er helt okay. Det er det, man skal omfavne i starten. Men det, jeg kan sige om det, det er, at det er arrangeret for begyndere med rigtig kunstskoleteknikker, kan man sige. Rigtig kunstnerteknikker. Så det er ikke nødvendigvis det nemmeste i verden. Men det er den ægte vare. Det håber jeg kunne være inspiration, uden at jeg lyder alt for et eller andet. Men det er sandheden. Så jeg synes, du skal komme og være med, Nina, hvis du føler dig fristet. Og som sagt er der jo ingen binding eller noget, så det eneste, der kan ske, det er, at du får en oplevelse, og så kan det være, at du bliver rigtig glad for det, og så bliver det begyndelsen på et stort eventyr. Så sådan er det. Ja, yeah. Igen, som jeg har skrevet her i et punkt, det er så stort et eller andet sted, at man skal komme og prøve at være med. Det er også derfor, der er en binding af, man skal kunne komme og prøve at være med, og have ryggen fri. Jeg har endda 14 dages returgaranti. Man skal ikke engang spørge om noget. Der er en knap inde i ens profil. Hvis man lige leder og kan finde den, så kan man bede om en tilbagebetaling, uden at skulle stå og parlamentere med mig. For det synes jeg er rarest selv. Så der er ingen risiko. Risikoen er på min kappe. Du kan komme og bruge KTM i 14 dage, og så kan du faktisk trykke på refund-knappen derinde. Så det er helt risikofrit at komme og prøve det. Sådan skal det være. Ja.
Min plan er faktisk også at begynde at lave live-sessioner på dansk igen. Lidt ligesom vi gør nu inde i vores Facebook-forum. Vi har prøvet lidt af hvert gennem årene. Vi har også været på Zoom, og jeg synes, der er mange problemer med det. Barren er meget høj for mange med at skulle lave en konto på Zoom, som man ellers ikke bruger. Og der kan være en mulig teknik, der driller der. Der er mange ting i det. Så jeg påtænker, at hvis der er stemning for det, så vil vi gå videre med at lave live-sessioner inde i KTM-gruppen, ligesom den her. Jeg kan jo tage temperaturen på det nu. Er det noget, I godt kunne tænke jer? Jeg har ikke tænkt mig, at der skal være et fast schema for det, fordi det er min erfaring, at det bliver nok for meget. Men jævnligt, og så vi kan samle op på tingene og hygge og snakke og stille spørgsmål. Nye og gamle KTM'ere, kommende KTM'ere, er det noget, I godt kunne tænke jer? Så giv mig et hjerte eller en thumbs up. Fordi det påtænker jeg, uden at vi har et fast schema for det. Men jeg synes, med den tid, vi lever i, der har jeg i hvert fald personligt rigtig meget lyst til at komme og være mere til stede i rummet, så godt jeg overhovedet kan online. Jeg synes faktisk på mange måder, det fungerer bedre på Facebook end på Zoom, selvom de ser hinanden på video der. Men der er mange flere mennesker, der dukker op, når det er på Facebook. Det er meget lavere, hvad skal vi sige, tekniktærskel for bare lige at kunne springe ind, eller lige kunne sidde og høre det på sin telefon, med høretelefoner på, selvom man måske er i gang med noget andet, og så videre. Sandy skriver om, eller også der står om, det er jeg ikke klar over. Jeg er ikke helt med, Sandy, om hvad du spørger om, men hvis jeg skal svare, så må du lige uddybe. Anne skriver, at det er en udfordring, at Facebook må tage alle de billeder op af tegninger, der bliver lagt op. Jamen det er klart, altså det er jo jeg har det jo selv på præcis samme måde. Men hvad skal de med dem? Altså, de kan da bare tage dem. Altså, værsgo. Altså, der er milliarder af billeder og tekst på Facebook. Personligt, for at kunne gøre det, jeg gør, der har jeg måttet ligesom sige, jeg giver det hele væk. Jeg giver det bare væk. Alle kan gøre, hvad de vil med alt, hvad jeg lægger ud online. Det kan jeg ikke gøre noget ved. Det var noget, der virkelig var en ordentlig hæmsko og en bremse for mig i mange år. Det var, jeg var simpelthen så ærekær omkring mine ting. Det har jeg måttet fuldstændig kaste over bord for at gøre det her. Sådan er det. Jeg ser mine ting alle vegne, uden at folk krediterer mig for det, for eksempel. I starten, der fik jeg det på alle mulige måder omkring det. Men nu, altså, har jeg fået arbejdet mig igennem den mentale udfordring, blokering kan man sige, og bare sagt, jamen altså, alt i universet er til alle på en eller anden måde. Så det er præcis det samme for mig. Jeg har også prøvet at have et forum for mange år siden, det kan nogle af jer, der har været med helt fra starten, huske, hvor vi var på en anden platform, hvor forumet faktisk var derinde, og mere lukket og sikkert og alt det der. Og der var bare en ghost town, som det hedder på engelsk. Der var ingen, der dukkede op. Efter vi flyttede forumet over på Facebook, der eksploderede samtalen simpelthen. Så man får noget, og man tager noget. Men jeg synes, vi får så uendelig meget mere af at have flyttet det over på Facebook. Vi har prøvet noget andet. Der var ingen, der kom. Så det er sådan den ærlige snak om det. Hvis vi vil det her, så må vi give it away, som man siger. Sådan er det bare. Det kan jeg ikke gøre noget ved. Og derfor har jeg valgt at være sådan, værsgo omkring det. Sådan er det. Så, sådan er det. Okay, så det ser vi på. Så det bliver live-sessioner lidt ligesom det her. Selvfølgelig kortere. Vi kan jo ikke lave sådan nogle live-sessioner her hver gang. Det er der ingen af os, der har tid til. Men kortere live-sessioner i hvert fald. Sådan en 45 minutter, en time eller noget. En gang imellem, når tiden er til det. Og der er noget at snakke om. Men det er i hvert fald det, jeg har tænkt. Og også sådan en del hurtigere, hvor jeg lige popper ind og siger noget og siger hej til jer. Ligesom jeg gjorde de foregående 3 dage her. Ja.
Så mit sidste punkt om det med KTM her, hvad KTM egentlig er for noget, der har jeg skrevet, det er et fantastisk fællesskab, hvor du går på rigtig kunstskole hjemmefra. Og det er baseret på mine egne mange år som elev, både på kunstskoler, hvilket vel rigtig startede helt tilbage i 1990, da jeg var heldig at starte på mit første rigtige akvarelkursus hos en meget dygtig akvarellærer, der hed Birgit Christensen, nede på Sydsjælland, hvor jeg boede. Startede på akvarelkurset der i 8. klasse, og tabte mit hjerte til det. Så var jeg heldig at komme i gang med at gå til tegning fra cirka 92, og så har jeg gået på den ene kunstskole, stor eller lille kunstskole efter den anden, hele vejen op til omkring 2005 blev jeg vist færdig til sidst der på seminar for kunst og håndværk. Jeg har været på mange forskellige kunstskoler og af større kunstskoler. Der var det Arkitektskolen i København, Designskolen i Kolding, på illustration, og så altså seminaret for kunst og håndværk i Kerteminde, hvor jeg gik på billedkunst. Det var et kunsthåndværksseminar, så det var hovedfaget der. Og der var jo gode ting og aha-oplevelser i alle de kontekster, og så også fra min egen undervisning, som startede i 2007, hvor jeg begyndte at undervise kursus i klassisk tegning for børn på 9-12 år. Det gjorde jeg i 3 år, og så skiftede jeg til at undervise voksne. Det er det, jeg prøver at tage med over på KTM og skabe en rigtig online kunstskole. Så du rigtig lærer noget, du bliver rigtig medlem af det fællesskab, som det kan være, men det kræver selvfølgelig, at man byder ind i fællesskabet. Og det er det, vi har Facebook-gruppen til primært. En fantastisk gruppe på mange måder. Og det kan kun blive bedre nu, hvor jeg kommer hjem, kan man sige, og vil bruge langt overvejende 90-95% af min tid på det danske. Jeg har stadigvæk nogle forpligtelser, jeg har med det engelske, som jeg selvfølgelig skal følge til dørs, men jeg har vendt tankskibet tilbage til det danske 100%, og så må vi se, hvordan det sådan ligesom, hvordan fremtiden bliver. Nu vil jeg gerne snakke om noget kort, som jeg kalder transformationen. Hvad det egentlig er for en transformerende ting, hvilket transformerende fænomen det kan være i livet at være en tegner. Det kunne også være, jeg kunne bruge ordet kunstner, i stedet for, jeg synes det klager sig lidt her. Min computer sveder lidt. Nu kan jeg ikke lukke på flere ting. Den beder mig om at lukke for ubrugte apps. Det må jeg jo så gøre. Nu har jeg lukket alt det, jeg kan. Men lad os snakke om tegning for nu. Det kunne også være kunstner. Men lige nu er vinklen at tegne eller være tegner. Hvad det er for en transformerende kraft. Jeg vil bare nævne nogle ting i punktform nu, for vi har været her længe nu. Men det er nogle ting, man kan tænke over, og som jeg selv har oplevet, og som jeg ved mange har oplevet, som er og har været med på KTM længe. Det har vi snakket meget om. Det er forskelligt, hvad man oplever. Vi er alle sammen forskellige individer. Men her er nogle af dem. Først og fremmest, så kan det selvfølgelig opfylde en livslang drøm, man måske har haft, uanset hvor langt i livet man er, om at kunne tegne. Og her, der kan vi gøre den drøm til virkelighed. Det er nok et af mine hovedpunkter med det her. Igen, hvis der er nogle KTM'ere, der kigger med her, så må I meget gerne fortælle om, hvad I har oplevet for en transformation ved at tegne og springe mere fuldblåen ud som tegner, eller en person, der tegner. Kun hvis I har lyst selvfølgelig, men det kan være til stor inspiration. Jeg har 4 forskellige, jeg nævner dem bare i punktform her, for ellers så kommer det nok til at blive for langt, og kunne skrive en hel bog om det her. Men at tegne eller være, eller blive tegner, det ved jeg, at det kan og vil give dig et helt fuldstændig nyt og åbent syn på verden omkring dig. Det er ikke noget, der kan beskrives. Det er noget erkendelsesmæssigt, der sker med en, når man begynder at tegne og har tegnet et stykke tid. Du vil aldrig nogensinde kunne se på en skygge, eller på en næse, eller på et blad, eller på
et dørhåndtag på samme måde, som du kunne før. På den bedst tænkelige måde. Alting får en ny betydning, og et nyt fylde ligesom af, at du pludselig ser verden igennem tegnerens øjne. Det kan føre til rigtig, rigtig, rigtig mange store ting. Og jeg vil komme mere ind på det nu. Det er en ting, der skal opleves, og jeg ved, mange har oplevet det. Jeg har også. At tegne eller være tegner kan for mange, inklusive mig selv, give en ro, en healing ligefrem, og en fornyet koncentration, som jeg i hvert fald ikke har oplevet med ret mange andre ting. Det er også noget, jeg ved, mange har oplevet, og som kan være meget personligt. Men tegning, som vi tit har skrevet om inde i KTM-gruppen, kan for mange være den største healer af alt. Og det er der en hel masse dybere ting i os, som jeg slet ikke kan gå ind i nu. Men hvis man virkelig kaster sig over det her, så har det på den lange bane en transformerende og en helbredende effekt ligefrem, som jeg ikke kan, hvad kan man sige, jeg kan ikke vide, hvad der sker for den enkelte, men jeg har bare set det igen og igen og igen og igen. Den ene solstråling står efter den anden, og jeg er sikkert også selv en. Men vi plejer ikke at lægge så meget vægt på det som sådan. Det er bare noget, der sker. Det er bare noget, der sker, og det er en god ting. Så det kan jeg kan ikke love det. Jeg kan ikke love noget som helst i det hele taget. Men jeg kan love, at der er en meget høj sandsynlighed for det. Og det vil blive en god oplevelse. Ja, det skal prøves. Så. At være tegner giver dig et kreativt fællesskab med andre mennesker, som er helt unikt. Alt, hvad man gør, som man er passioneret omkring, kan give en et fællesskab selvfølgelig. Der er tegning ikke anderledes end så meget andet. Men det er nemt at være fælles om tegning online, fordi vi kan poste og tale om det, vi laver, og dele det med hinanden. Og jeg synes, det er fantastisk, faktisk. Jeg har haft rigtig mange gode venner på kunstskoler gennem tiden, siden jeg begyndte at gå på kunstskoler, som jeg lige har fortalt for mange år siden. Og mange af dem, de forsvinder jo. Så forsvinder man videre ud i livet og så videre. Men os, der kender hinanden på KTM Online, vi har jo faktisk kendt hinanden rigtig, rigtig længe efterhånden. Så jeg synes jo, det er et meget kontinuerligt fællesskab. Det er godt nok ikke ud i virkeligheden, men til gengæld kan man blive hængende i det i meget, meget lang tid, og faktisk lære hinanden at kende rigtig godt. Der er også mange, jeg har ikke fuldt overblik over det overhovedet, men der er mange, der bliver gode venner i virkeligheden, for Danmark er jo et lille land, så der er jo mange, der får gode og kreative venner ude i det virkelige liv også, som man kan sige, at mødes. Det ved jeg, der er nogle KTM'er, de har grupper rundt omkring, hvor de mødes, og har lært hinanden at kende af den vej. Så det synes jeg også er super stærkt. På den mere kunstneriske note, så har jeg skrevet et sidste punkt her om den transformation, som det at give sig hen til tegning kan give. Og vi har været inde på det før. Det er, at det simpelthen kan sætte din kreativitet fri på et helt nyt plan. Og give dig nogle helt nye kunstneriske muligheder. Og det er uanset, hvad det er for et kunstnerisk udtryk, du drømmer om eller ønsker at udvikle. Lige fra det helt abstrakte til det meget figurative eller fotonaturalistiske, eller hvad det end måtte være, så er tegning og, hvad kan man sige, god træning og kendskab til klassiske tegnemetoder. Det ligger som en ryggrad, fundament og under det hele. Man kunne godt gå en gang med en hel masse kunsthistorie og name-dropping her, men en kendt kunstner, som vi alle sammen kender jo, som er sådan et arketypisk eksempel på det, er jo for eksempel Picasso, som vi måske de fleste af os i hvert fald godt ved, kunne lave klassisk tegning som en drøm. Det var sådan, at hans kunstnerlærerfar næsten holdt op med at tegne sådan en juleskæster, fordi Picasso, altså hans søn Pablo, overgik ham med så stor længde, at han bare tænkte, værsgo, du tager det. Men han endte jo med at opløse det fuldstændig og revolutionere det, der blev til det moderne maleri.
Så der er ingen bindinger, kan man sige, i det figurative ved at blive god til at tegne overhovedet. Det handler om mange andre ting, man kan slippe fri om på skuldrene af det. Så det var faktisk, hvad jeg havde på min lange liste her. Og i dag har jeg givet mig rigtig god tid til at bare snakke. Jeg kunne også bare have jappet hurtigt igennem det her. Men nu tog jeg den lange vej, mere sådan ikke konserverende, men konverserende vej igennem det her. Og det har været super hyggeligt at være sammen med jer alle sammen. Nu vil jeg sige, at vi runder af med en lille smule dedikeret spørgsmål og svar til jer, der har været så fantastisk søde at blive hængende. Vi er stadigvæk 27 mennesker i rummet her. Så hvis jeg har skrevet nogle spørgsmål ned, hvis der kommer 30 spørgsmål, så kan jeg ikke nå at svare på dem alle sammen. Men jeg vil prøve at svare, hvis jeg er nogle af jer, der har nogle konkrete spørgsmål. Så kan vi lige hurtigt snakke spørgsmål og svar. Så jeg drikker lige en kop kaffe, skulle jeg lige til en mundfuld kaffe, og så ser jeg lige, om der popper nogle spørgsmål op. Og ellers så runder vi stille og roligt af. Som sagt, så står der åben for at tilmelde sig til Klassisk Tegne- og Malerskole lige nu til den nuværende pris, 199 kroner om måneden. Du kan beholde den pris til evig tid, eller så længe du bliver hængende som medlem, så beholder du den pris. Næste gang jeg åbner, jeg ved ikke, hvornår jeg åbner igen. Næste gang der bliver en anledning, så åbner jeg for KTM igen. Men der bliver prisen for tilmelding og fremadrettet medlemskab 249 kroner om måneden. Lige nu kan du altså springe på til den gamle eller nuværende pris, som er 199 kroner om måneden. Så det er hurtigt mange penge sparet. Det er 50 kroner om måneden, så det er hurtigt mange penge sparet. 5, 10, 15, 20, 25. Det bliver hurtigt mange. Det bliver hurtigt en stor besparelse. Så jeg synes, hvis du er fristet og nysgerrig, så er det en fordel at hoppe på nu. Som sagt er der ingen binding. Der er 14 dages returgaranti, så der er heller ingen risiko overhovedet. Du kan komme og prøve at være med. Og igen, alt efter hvor du ser den her video, om det er på Facebook, eller om det er på kursussiden, så skulle der gerne være en knap eller et link. Den er enten nedenunder videoen, eller ovenover videoen, eller lige nærheden af det. Der kan du klikke over, lige læse ting igennem. Jeg vil lige sige her, jeg har simpelthen ikke haft tid til at opdatere tilmeldingssiden. Jeg vil virkelig gerne. Den er lidt gammel. Men nu har du hørt mig fortælle det hele, så det er det, du skal tage udgangspunkt i. Men den skal have en rigtig stor og fin opdatering også nu her, hvor jeg giver det hele en makeover. Så lad være at tage det for tungt, det der står på tilmeldingssiden. Nu har du hørt alt, hvad jeg har fortalt her, og det er bare at prøve at komme og være med og få den rigtige oplevelse af det. Charlotte skriver, hvad er forskellen på at bruge en pensel i en tegning, som du gjorde med Jorden, eller en tegnestub? Jamen, altså en tegnestub og en pensel er jo meget forskellige, kan man sige. Jeg tager jeres spørgsmål i rækkefølge. Jeg har set jeres spørgsmål. Super, jeg tager så mange jeg kan i rækkefølge, uden at klokken bliver for mange. Charlotte, du kan prøve at tænke på, hvad er det her egentlig for en ting. En pensel, den er blød, og den er bred, og sådan, du kan sådan ligesom fylde en flade med den, kan man sige, på en meget blød måde, og det er jo det, den er rigtig god til. Hvor en tegnestub er mere hård, den er jo sådan fastklemt papir. Den har også en spids, som man kan arbejde med. Det kan man en masse med også. Så jeg vil jo sige på mange måder, en tegnestub, jeg ved godt, man kan bruge siden af den. Da jeg var ung, der tegnede jeg meget med tegnestub. Der havde jeg ikke opdaget det med penslerne endnu. Jeg var meget optaget af tegnestube. Jeg havde en masse af tegnestube, som var brugt på forskellige niveauer. Nogle var meget nye og ikke ret meget grafik på, og nogle var fuldstændig svært til, og fantastisk tegnemateriale. Så de er jo mere, altså tegnestube er jo mere sådan præcise og rammer et mere skarpt område. Men igen, det handler jo også om håndlag og hvordan man bruger redskaberne. Så de komplementerer egentlig hinanden, kan man sige, og tegnestube kan rigtig meget. Jeg er kommet lidt væk fra dem, nok mest fordi jeg er sådan en type person, som ender med at bruge så få materialer, så ikke som muligt, men jeg ender bare tit med at bruge meget få materialer, fordi jeg simpelthen glemmer at skifte redskab.
Så der er ikke noget med, at jeg ikke vil eller ikke anbefaler at bruge tegnestube. Jeg bruger bare ikke så meget selv mere, men de er faktisk rigtig gode til at lave nogle præcise ting og gnide meget sådan præcist ud. Så de kan rigtig meget. Jeg synes, du skal prøve simpelthen at bruge begge dele i din tegneproces, og så vil du kunne mærke, hvor det ene eller det andet giver mest mening for dig. Så det er begge dele rigtig gode udgnidningsmaterialer. Marianne spørger, når jeg melder mig til nu, går min aftale så fra denne dato og en måned frem, eller er det fra den første? Det er altid en måned frem. Så hvis du melder dig til her den 5., så næste betaling, det er så vil du køre 5. i hver måned. Nogle gange, hvis der er nogen, der har nogle problemer med det, så kan I skrive til mig, så må vi finde en aftale med at flytte datoen. Det kan godt lade sig gøre. Og så bliver der lige en overgangsperiode, men det kan vi godt. Det eneste, jeg kan lige skal sige her, det er, at det kan jeg kun gøre for folk, der betaler med betalingskort. Man kan også betale med PayPal, men det er bare utrolig ufleksibelt. Jeg kan ikke rigtig gøre noget som helst der, fordi det tillader PayPal ikke. Så der kan jeg ikke flytte datoer, for jeg kan ingenting med det faktisk. Men hvis man melder sig til med betalingskort, så kan jeg lave en masse ting efter dit ønske bagpå at flytte datoer og alt sådan noget. Men det kan man godt, hvis man for eksempel helst vil have det køre fra den første. Men det må vi lige tage person til person på e-mail, hvis det er nødvendigt. Men det vil typisk betyde, at jeg vil flytte din betalingsdato til den dato, du beder om, men det er dig, der kommer til at betale differencen, hvis det giver mening. Super Marianne, og jeg kan se, at du melder dig til. Glæder mig til at se dig. Jeg husker det, som om du har været med på KTM før. Måske tager fejl, men hvis det er, så velkommen tilbage. Og ellers så bare rigtig hjertelig velkommen. Marianne skriver, at jeg har tilmeldt mig og glæder mig super meget til tegnebootcamp. Det bliver rigtig godt. Og igen, som jeg siger, det tager vi jo stille og roligt efterhånden. Ingen stress omkring det. Det er ikke noget ræs. Det er et tilbud, og man gør tingene, som det føles mest rigtigt for en. Men det kan være en rigtig god måde for mange på ligesom at få banket tingene i gang. Ja, det er godt, Marianne. Det er så dejligt, at I kommer på, alle jer, der er drøsset fra efterhånden, som alting blev på engelsk. Det har faktisk været meget, jeg vil bare gerne være ærlig her, det har været meget omkostningsfyldt for mig på mange måder, i forhold til min jævnstavn her, og Danmark og så videre. Der er altid konsekvenser ved alting. Dengang jeg startede med at lave ting på engelsk, der tænkte jeg kunne gabe over det hele, og jeg kunne sagtens lide det hele. Men så viser virkeligheden sig jo, at det kan man jo ikke. Og så har jeg forpligtet mig til en hel masse ting, og det er ikke helt enkelt. Det er kompliceret. Men nu glæder jeg mig bare mega meget til at være 100% i det her igen. Jeg er det allerede. Nu er der gået en måned, og det føles allerede mega, mega godt. Så det er så dejligt, at I kommer med igen, og nu bliver der god ægte danskerhygge. Tegne danskerhygge her. Det er helt åndssvagt at skulle sidde og sige et eller andet sted, jo. Men det er jo bare sådan, det er. Så det kan I sikkert godt genkende til. Der er et eller andet med det her, at man kommer fra sådan et lille land. Nu har jeg prøvet det andet der, og græsset er gnavet ned ude i verden. Det her, det er noget meget værdifuldt, vi har med det her, vi har her sammen og i Danmark. Okay, så jeg ved godt, at det ikke nødvendigvis er derfor. Alle folk har alle mulige grunde til at melde sig fra, men der har været mange, der har haft problemer med, at tingene ikke går på dansk. Og det er også derfor, jeg siger igen det her med, at det bliver en helt anden snak fra nu af. Super. Super dejligt at se dig igen også, Sanne. Og hvis du ikke har problemer med at forstå engelsk, så er der jo triple op, fordi alle får adgang til det hele. Og der er også tekster på de engelske videoer. Så om ikke andet kan man jo bare se teknikkerne på dansk først, og så lade sig inspirere af de andre ting. Fordi det er jo bare mig, og det er de samme teknikker, men der er flere motiver osv. Det får I alt sammen med. Men igen, hovedfokus bliver helt anderledes.
Okay, så der er ikke så mange spørgsmål mere. Nu har vi også været her rigtig længe. Jeg siger tusind tak til alle sammen for, at I har været med her til live session. Det er jo her, det lever for mig at sidde og snakke til kameraet. Jeg sidder og snakker til mig selv hver gang jeg laver videoer. Det har jeg jo vendt mig til. Det er jo faktisk ret underligt. Jeg kan næsten ikke lave kunst længere, uden at sidde og snakke med mig selv. Så det er helt specielt. Men det her, det er jo noget andet. Så Pernille skriver, jeg beslutter mig lige om et par dage, men er næsten sikker på at vil melde mig på igen, da jeg elskede det så meget, da jeg var med. Du skal i hvert fald være hjertelig velkommen, Pernille. Tilbuddet slutter på din hus. Du spørger, hvor mange dage er det nu, at det gælder. Det er endegyldigt slut med at tilmelde sig til 199 kroner om måneden. Den 11. februar, er det ikke valentinsdag? Det synes jeg var sådan lidt kogeren. Men det er altså sådan, det falder sammen i kalenderen. Så det er da nemt at huske i det mindste. Men om aftenen kl. 12 der bliver kareten til et græskar og prisen stiger. Sådan er det. Og det er sådan, der er ikke noget fancy ved det. Det er sådan en helt almindelig prisregulering. Som det er bare sådan der. Så der er ikke noget fancy ved det. Jeg og Jane kan se, at der er kommet mange nye spændende lektioner, siden du har været væk. Det er nemlig rigtigt. Og nu kommer der endnu flere. Tak Henning, tak Helle, tak Charlotte, tak Marianne, tak Sanne. Tusind tak til jer alle sammen. Det er super hyggeligt at være her. Nu er jeg også ved at være hæs. Yeah. Super godt at se jer alle sammen. Så sidste råd herfra. Tegn, som om ingen kiggede. Vi kigger med, vi ser dine tegninger, men der er ingen udenforstående, næsvise blikke, og bare tegn. Så fra hjertet og tegn, uden at være hård ved dig selv. Det du bliver dygtigere af, det er at tegne. Alt gælder. Det værste krimskrams gælder. Du skulle vide, hvor meget krimskrams jeg tegner, som nogle gange påstår jeg det. Hvis jeg skulle poste alt det krimskrams, det tror jeg ikke, vi ville kunne holde ud. Men nogle gange, når man er træt for eksempel, så må man bare lade blyanten danse, og det kan en masse. Så giv den gas og tegn en masse tegninger. Det er mit afsluttende råd. Og så glæder jeg mig til at se jer alle sammen på KTM til masser af tegneshow og tegnehylde. Godt. Nu runder jeg af. Tak for i aften. Det var super hyggeligt, og jeg glæder mig til at se jer alle sammen til meget mere tegn.